Jannik Vikkelsø Davidsen, stifter og medejer af Hankøbenhavn. Min inspiration bag handler lidt om vores opvækst i forstaden, hvor at, vi tilbragte meget tid i den lokale fodboldklub. På den måde blev træningsåret for fodboldklubben også en stor del af vores civile garderobe. Og man var heldigvis så umiddelbart dengang, man bare klaskede nogle ting sammen, og så fik et udtryk på den måde. Så hvis et par træningsbukser med græs på knæene og en læderjakke var intet problem, og det gik også til både konfirmationsfester og lokale fester. Så det er lidt der, vi er med den her kollektion. Det her er om noget en, som fortæller hele historien om kollektionen i et stykke. Det er en klassisk tracktop. Og så har vi polyen igen, polyesteren, som spiller en stor rolle igennem hele kollektionen, men mixet med denim, som er en acid wash, så den får lidt det udtryk, som bringer en lille smule tilbage. Det vi har i hele den her kollektion, det er, at vi har håndværkere, firmaer på en række style som spons hele vejen igennem. Det drejer sig om 4 firmaer, og her er et af dem repræsenteret, sammen selvfølgelig nummeret for den lokale fodboldklub. Det her, det er vores famcoat, som er en mix af uld og faux fur. God at mixe med resten af det poly, vi har, for at give det hele en ekstra dimension. Og tanken med faux fur i den her kollektion, det er jo, at da vi var knejde i Hvidovre Rødovre, der var det ikke meget ægte pels, der hang i garderoberne, så det føles meget naturligt at bruge det til hele kollektionen, og det kører også igennem det hele. Vi holder show i den grå hal i år, og det gør vi, fordi at det er det bedste alternativ til en hal ude i forstaden, hvor det er lidt svært med logistikken. Den grå hal har noget ånd, og der er noget hårdhed i den del af Christianshavn, som passer rigtig fint til det show, vi skal lave.